Føtex i Herlufsholm, når du er blevet mobbet ud af Irma. Harder, når du er træt af at fløjte i 2D. Ida, nu er jeg nok ikke lige medlem, vel? Men kunne jeg ikke få en gratis kop kaffe alligevel, nu når jeg alligevel står her? Ja! Tak til Science Lokalepudding. Og undskyld. Tak til Rasmus Smidmann, fordi han frivilligt lader sig udmyge af revyen. Dyrlæg hos Randers, hvor alle dyr er mæt af dig. Kan du lige slatne limabønder, så kan du møde i SL-fonden jo. Science-puljen, vi er der for dig. Tørgrød. Selv tak. Studenterpuljen usund. Ba-da-da-da-da. This calls for a Carlsberg. Nå nej, det er jo Tuborg-fondet. VMF behøver ingen reklame. Vi snakker nok om os selv.